Vælger jeg den farlige vej, eller vælger jeg den sikre vej? Det må tiden vise, men i den her Minecraft-video får vi altså valget. Og hvis vi vælger den svære vej, så vil der være rigtig mange rigdomme til os. Glæder jer, det bliver sindssygt sjovt. Men inden vi lige starter, så vil jeg altså lige sige, at den 1. september, altså om cirka en måned, der udgiver jeg altså en ny Minecraft-musikvideo sammen med Shadys. Den kommer ud her på Judix-kanalen, og den er virkelig, virkelig fed. Det er den bedste sang, mig og Shadys vi nogensinde har lavet sammen. Så glæder jeg, den kommer altså både ud her på YouTube med musikvideo og på Spotify. Samtidig vil jeg også lige sige, at mig og Shadys altså udgiver musik på Spotify. Så hop ind og lyt til vores sange derinde, så støtter man også virkelig, virkelig meget i de her sange, som vi laver. Det vil jeg altså bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her Minecraft-video. Wow, prøv lige at se den her mærkelige sø. Hvad i alverden er det her? Altså, kan det her forestille sig at være lava eller hvad? Hvorfor er det helt grønt? Det har jeg da godt nok aldrig set. Har I nogensinde set en grøn lavasø? Det har jeg da godt nok i hvert fald ikke. Altså, jeg ved ikke helt, om vi skal prøve. Skal vi bare lige prøve at teste det hurtigt? Hvis jeg nu lige gør sådan her, ikke også? Okay, lad os prøve at se. Og hvis jeg stiller mig lidt, hvad sker der så? Der sker ikke. Der sker lidt. Jeg brænder rigtig meget. Okay, ved hvad? Jeg tror, det her var en dårlig idé. Jeg tror, det var en rigtig dårlig idé. Vi har wither effect og alt muligt. Poison, det slutter nu. Hunger og nausea og slowness. Okay, damn, det skal vi aldrig nogensinde hoppe ned i igen. Altså, det var måske også dumt at hoppe ned i det. Hvorfor tænkte jeg mig ikke om? Hvorfor i alverden tænkte jeg mig ikke om? Det var da godt nok det dummeste, det der. Men altså, hvor var det nu, vi kom fra? Hvor var det nu, min... Ej, jeg kan ikke engang finde mit hus nu. Jeg kan ikke... jeg kan simpelthen ikke... Okay, ved I hvad? Det her, det må gerne lige gå væk. 3 sekunder, så går det væk. Tak skæbne da. Nå, jamen, hvor var det, vi kom fra? Altså, jeg kan ikke lige spise en cobblestone. Sådan der. Okay, den kan jeg godt spise. Jeg tror måske, det var den her vej fra, men det kan også være... Ej, jeg aner det simpelthen ikke. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor jeg bor henne. Lad os lige prøve at gå op på en... lad os gå op på et højt sted, eller... hvor er det der? Hvad i alverden er det der? Der er noget oppe i luften, er der ikke det? Er det bare mig, eller er der noget oppe i luften? Jeg tror lige, vi løber derover for lige at se, hvad det er for noget. Der er altså noget oppe i luften. Det er der. Er det en pil? Hvorfor er der en pil op i luften? Okay, det må vi altså lige over og se, hvad det er for noget. Og vi skal ikke falde ned i det der igen. Det skal vi virkelig ikke. Jeg skal ikke ned noget af det der grønne lava. Hvorfor findes der overhovedet grønt lava? Det har jeg aldrig set i Minecraft før. Det var da for mærkeligt. Okay, der er en rød pil her. Hvad er det for noget? Hvem placerer en rød pil i ens verden? Hvad er det her? Okay, så der er en rød pil, og den peger direkte ned på det her. Okay, hvad er det her for noget? Klik for uendelig rigdom. Hvad? Er det ikke lige lidt for oplagt lige at lige placere sådan en knap, og så bare så mister man lige alt, hvad man ejer. Altså, jeg har brugt lang tid på at skaffe den her diamond pickaxe, og det her koversvær, og mine andre diamond ting, og så videre. Jeg har også en diamond hjelm, og så videre. Altså, det tror jeg ikke lige, jeg har lyst til at miste. Jeg tror ikke lige på sådan noget der. Uendelig rigdom, simpelthen. Altså, er det ikke lidt for godt til at være sandt? Synes I ikke lidt det? Det synes jeg lidt, måske det er. Eller hvad? Er det bare mig, der tænker sådan... Det kan godt være, jeg er den eneste, der tænker sådan. Det ved jeg altså ikke, om det er. Jeg ved ikke. Vi kan også bare lige teste. Altså, vi kan altid bare lige trykke på den jo. Og så måske bare lige sådan se, hvad det er. Og så kan vi altid lige sådan bakke ud af det igen. Tror ikke godt, man kan det? Altså, hvad er det værste, der kan ske, tænker jeg sådan lidt. Det er en rød pil og klik for uendelig rigdom. Altså, hvad er det værste, der kan ske? Skal vi bare prøve at trykke måske? Og så må vi se, hvad det er, der sker. Okay, vi prøver. 3, 2, 1. Wow! Okay, jeg er et nyt sted henne. Jeg er ikke der, hvor jeg plejede at være. Hvor er jeg henne lige nu? Og hvem er du? Spilmester hedder ham der. Okay, hvad i alverden siger du? Hej, velkommen til mit lille spil, hvor du kan vinde store beløb og rigdomme. For at vinde, skal du bare klare challengene. Nemt ikke. Gå frem til min vagter, når du er klar. Men pas på, du kan miste livet, hvis du vælger forkert. Ja, hvad for noget? Nej, jeg vil gerne tilbage igen. Kan jeg ikke få lov til lige at komme tilbage til verden igen? Kan jeg ikke lige? Hallo? Jeg vil gerne tilbage. Undskyld mig, spilmester. Hvorfor er det, han hedder spilmester? Altså, hvad er det for noget? Ej, nej. Det er ikke godt, det her. Okay, så jeg skal gå frem til hans vagter, og så skal jeg klare challengene. Okay, altså, hvad er det for nogle challenges? Han siger, det er nemt, men det kommer da meget an på, hvad det er for nogle challenges. Sådan har jeg det måske lidt. Men det her, det må så være hans vagter. Okay, så der er en rød vej og en grøn vej. Okay, lad os bare lige prøve at se. Hvad siger ham her, vagten? Hej, hvis du vælger denne vej, vælger du den svære vej. Dog vil der være ekstra gode belønninger, hvis du går ned ad denne vej. Okay, så hvis jeg går ned ad den vej, så er der ekstra gode belønninger, men det er sværere. Got it. Super, lad os prøve at høre ham her. Hej, hvis du går ned ad denne vej, vælger du den nemme vej. Der vil måske ikke være lige så gode belønninger, men vejen vil være nemmere, og du vil have stor chance for at overleve.
Okay, så den er nemmere, og den her den er sværere. Og der vil der så ikke være så høje belønninger, men jeg vil have større chance for at overleve. Okay, så det er jo meget sådan simpelt. Det giver jo meget god mening. Så vælger vi den svære vej, eller vælger vi den nemme vej? Eller vælger vi at gå ud? Det kan vi ikke. vi kan ikke smutte derfra. Ej, okay, så vi er lidt tvunget til det her. Til gengæld, så er det sådan lidt... Altså, når vi har klaret det her, så kommer vi nok fri. Og jeg vil jo gerne have... Altså, der er en grund til, at vi klikkede på knappen. Vi kan jo rent faktisk vinde penge lige nu. Vi burde måske tage den svære vej. Fordi, altså, hvad er det værste, der kan ske? Vi har ret godt gear, ikke også? Vi er sådan rimelig godt rustet til en svær vej. Og... Altså, jeg har spillet Minecraft i mange år. Jeg har spillet Minecraft rigtig mange år, så jeg burde godt kende spillet. Så svært kan det jo heller ikke være, tænker jeg. Så skal vi ikke bare prøve at tage den svære vej? Altså, jeg tænker, når først vi har taget et valg, må man ikke vende om, vel? Det tror jeg, reglerne lidt er. Det giver god mening. Ellers så kommer spilmesteren sikkert efter os. Det gider vi ikke have. Nå, jamen, lad os prøve at tage den svære vej. Jeg kører lava. Okay, jamen, vi prøver. Jeg tænker, vi prøver. Okay. Hvad? Er det Herobrine, der står derovre? Nej, det tror jeg ikke helt. Jeg vil nyde noget af. Okay, vi lige se ind til den nemme vej. Der ser ikke rigtig ud til at være noget, vi kan se derinde. Okay, jeg ved ikke helt, hvad den nemme vej går ud på, men vi har så valgt den svære. Så vi har noget parkour her. Der er noget lava. Vi skal overleve det der, og så skal vi slå Herobrine ihjel, eller hvad? Jeg ved ikke, om det er det, vi skal. Okay, jamen lad os prøve at se. Vi kan i hvert fald lige starte med at hoppe herned, og så kan vi hoppe herover, sådan der, og derover, ja, nice, og herover, ja tak. Okay, og så har vi simpelthen en Herobrine her, og han skader næsten ingenting jo. Okay, kan vi få ham? Okay, han skader faktisk lidt. Okay, Herobrine, du må gerne lige dø lige nu, tak. Au, okay, jeg ved ikke, hvor mange liv der er. Kan vi lige få ham, vi nakkede ham. Hvad er det der? Hvad er det? Nå, det er en nøgle. Okay, så vi har fået en nøgle, og hvad er det så herom? Okay, der er simpelthen en lås. Er det synes bare det? Det ser ud til bare at være det. What? Vi er kommet videre. Okay, vi har lige klaret en svær udfordring, tror jeg. Og nu tror jeg, hvad vi laver. Er vi kommet tilbage nu? Er det flere udfordringer nu, eller hvad? Jeg ved ikke helt, om vi bare kommer tilbage her. Lad os prøve at se, hvad han siger. Tillykke, du klarede den første udfordring. Det er godt. Det er rigtig godt. Glemte jeg at fortælle dig, at der er tre forskellige baner, du skal klare for at få din endelige belønning. Ej. Nu må jeg da lige... Det har jeg da glemt at forklare. Altså, jeg troede bare, det var én udfordring, og så var det done. Men det er det ikke. Der er bare tre af dem her. Så må vi igennem tre, I guess. Jeg ved ikke helt. Skal vi prøve at løbe op og se? Altså, det var ikke, fordi den var sådan meget svær. Men igen, hvis det er, det sådan trapper op, og der var hvis der kommer en boss, der er sværere end Herobrine nu, ikke? Så tror jeg ikke, jeg kan overleve den. Så jeg er sådan lidt i tvivl, om det så bliver sværere eller nemmere. Det er sådan lidt... lad os bare prøve at se. Dette er den svære vej. Tag denne vej, hvis du er modig og vil have ekstra udfordring. Okay, ja, det giver mening. Vi ved godt, at det er den svære vej. Dette er den nemme vej. Tag denne, hvis du ønsker en nem udfordring, men du får ikke så høj gevinst, desværre. Okay, så vi kender godt reglerne efterhånden. Og det her, det er så nummer 2 ud af 3 udfordring. Og så er der den tredje til sidst. Og jeg ved ikke helt, om det bliver sværere og sværere. Eller om det bare sådan, altså hvis det er svære, det er det samme niveau, så vil jeg godt kunne. Men hvis det er sværere, altså hvis det bliver sværere og sværere og sværere, så ved jeg ikke helt, om jeg tør den. Jeg tror måske, vi skal prøve. Også bare lige for at se, hvad det nemme det indebærer. Altså jeg kunne godt tænke mig lige at se, hvad det nemme det er. Så jeg tror faktisk, vi går med den nemme. Skal vi ikke gøre det? Altså bare lige for at se, hvad det er for noget. Hvis vi ikke, altså, ja, fordi nu har vi prøvet det svære, så... Ja, vi kan godt prøve at tage det nemme nu, ikke? Bare lige for at se, hvad det er. Det tænker jeg godt, vi kan. Altså, så penge, det skal jeg heller ikke. Så meget går jeg ikke op i penge og belønninger og rigdom og alt sådan noget der. Så det er jo ikke engang fordi, at jeg går så meget op i det. Jeg kunne egentlig godt bare tænke mig at overleve det her. Det kunne jeg faktisk godt. Så vi prøver den nemme vej, og så må vi se, hvad det indebærer. Er vi klar? Okay. 3, 2, 1. Hvad er det her? Okay, der er vand, og der er parkour. Og der er zombier nede bagved. Okay, det er i sandhed nemt, fordi den her parkour, der er ingen risiko. Hvis jeg falder ned, jeg kan prøve uendelige gange, og der er, det er ikke engang en svær parkour. Altså, det her, det er jo bare easy peasy. Bum, sådan der, så er den klaret, og hej med jer, zombier. Jamen, altså, det her, okay, det er det easy jo. Jeg ved godt, nu mister vi lidt af liv, vi blev lige ramt af zombien, men sådan der. Det var så åbenbart en nem en. Det må man nok sige. Den var ret nem, vil jeg lige sige. Den var faktisk virkelig, virkelig nem. Men nu har vi i hvert fald prøvet det. Lad os prøve at se. Og her der skal vi ikke bruge en nøgle, ser det ud til. Okay, det er måske fordi, det er nemme. Og så er der en knap mere. Vi har allerede klaret den, så dejligt nemt. Og så er vi ved den tredje nu, tror jeg. Lad os prøve at se. Okay, hvad siger han så? Velkommen til den sidste udfordring. Nu gælder det virkelig. Pas på, hvad du vælger. Det kan ende med at blive din død.
Okay, ja. Jamen, men pas på, hvad du vælger. Det kan ende med at blive en død. Vil det så sige, at vi skal måske ikke vælge den svære vej? Fordi det kan være, det bliver svært. Det kan ende med at blive en død. Det lyder sådan lidt nøje. Jeg har lidt nøje på. Prøv lige at skrive det i kommentarfeltet, hvis I også er nøje på. Fordi nu ved jeg godt, det er den første svære. Den var ikke sådan svær. Men nummer to nemt, den var jo heller ikke sådan nem. Hvis det var nemt, så kunne man jo bare løbe direkte igennem. Altså, forstår I mig? Hvis den var nemt, så kunne vi bare løbe direkte igennem. Og det kunne være, at man kunne det i den første udfordring, men ja, der var alligevel vand, og der var parkour, og der var zombier. Så det er ikke, fordi den var nem. Den er bare sådan... Det kan godt være, det bliver svært. Det kan være, at den svære nu, den er måske sindssygt svær. Altså, det er sådan, jeg har det lidt. Så lad os prøve at se her. Her kan du vælge den svære vej, hvis du tør. Der er høj belønning, men også meget at miste, hvis du taber og dør. Ja, det må man nok sige. Altså, hvis jeg dør, så dør jeg. Altså, så har man tabt det hele, ikke? Og herover, her kan du vælge den nemme vej. Er du en tøsedreng? Af hvad? Nå, lille tøsedudex. Bare har hjem til mor, hvis du tager den her vej. Hvad? Det kan man da ikke sige som... Det er da ikke fair, det her. Altså, jeg gider da ikke være med i sådan det her spilshow, hvis det er, at det bare bliver... Hvis man bliver mobbet sådan der. Hvad er det for noget at sige? Undskyld mig. Nå. Okay, ved I hvad? Alene af den årsag har jeg næsten ikke engang lyst til at tage den nemme vej. Fordi han siger, at du er en tøsedreng, når lille tøsedudex bare har hjem til mor, hvis du tager den her vej. Så har man da ikke lyst til at tage den. Altså, jeg ved godt, at den svære, den er sådan meget, meget svær nok, højst sandsynligt. Men... Altså, skal han virkelig sige sådan der? Det skal han da ikke komme godt fra. Det kan da ikke være fair. Skal jeg slå ham ihjel, eller hvad? Ej, okay, så bliver vi nok smidt ud af det her show. Men det vil faktisk gøre, at vi måske kommer ud. Ej, ved I hvad? Det tror jeg måske er en dum idé, fordi det kan godt være, at de bliver rigtig sure på mig så. Og så kommer jeg ikke ud. Så bliver jeg bare kastet ud i den der vej. Men jeg vælger den nok alligevel. Jeg tror, jeg vælger den svære vej. Det tror jeg. Hvad var det her med, han sagde igen? Her kan du vælge den svære vej, hvis du tør. Der er høj belønning, men også meget at miste, hvis du taber og dør. Det må man nok sige. Altså, jeg tænker sådan lidt, hvad er det overhovedet, man får af belønning? Fordi det er jo ikke blevet beskrevet på noget tidspunkt, hvad en høj belønning er. Altså, hvor mange penge snakker vi? Hvor mange diamanter? Hvor mange emeralds? Altså, jeg aner det ikke. Men altså, jeg er i hvert fald nysgerrig, så jeg tror, altså, er det ikke det, vi gør? Er det ikke det, vi gør? Altså, jeg tror, vi tager den svære. Det tror jeg. Og så må vi se, hvad det er. Og hvis vi dør, så dør vi. Det er måske dumt at sige, fordi så er der jo ikke så meget belønning. Men lad os prøve at tage den, tænker jeg. Er det det, vi gør? Jeg gør lava igen. Det har jeg ikke så godt med, men lad os prøve at se. Er vi klar? 3, 2, 1, nu! Okay, lad os prøve at se. Der er i hvert fald lava på quicken, og er det en dør, eller hvad er det, der står dernede? Nej, der står noget dernede. Jeg aner ikke, hvad det der er, der står dernede. Men der står et eller andet... Det er noget mærkeligt monster. Okay, kan vi lige gøre sådan her måske? Ja, det er et eller andet. Der står boss op i venstre hjørne og en masse hjerte. Den har virkelig, virkelig meget liv. Okay, det er ret nøjere end det der, men jeg håber, vi kan overleve den. Okay, vi prøver. Er der noget den anden vej? Kan vi se det? Vi kan ikke se, hvad der er nede den anden gang. Jeg ved ikke lige, om det er, fordi den ikke kan render det, eller hvad det er. Men lad os prøve. Og se, om vi kan overleve det her. Jeg ved ikke helt. Og der er lava. Altså, hvis vi falder... det er et langt hop. Okay, ja, vi klarer den. Vi klarer den. Og her, vi tager sammen med hvert hop. Hvert hop skal vi tage sammen med. Og den ser lidt ulækker ud, gør den ikke det? Altså, er det bare mig, eller ser den rigtig klam ud, den der? Jeg er ret sikker på, at vi skal besejre den. Men jeg ved ikke helt, altså, vi har også golden apples og så videre. Kan man fiske i lavaen? Nej, det tror jeg nok ikke, man kan. Men vi har golden apples, og vi skal egentlig bare overleve den. Og så, opad. Nej. Golden apples. Nej. Vent, jeg har en idé. Der er ikke nogen, der siger noget om nogen snydekoder her. Kan vi overleve det her? Vi bliver nødt til at gøre sådan her. Jeg tør simpelthen ikke at placere nogen blocks eller noget. Okay, lige se, vi kan overleve det. Nej. Skader den meget? Okay, den kan rigtig meget godt skade mig. Okay. Vi skal lige have nakket. Den er næsten ved at dø. Men det er virkelig også. Vent. Fik vi den? Er den væk? Please, den er væk. Lige se, vi overlever det her. Nej. Vi har så lidt. Har vi klaret den? Hvad synes bare det? Jeg tror måske bare, det var det. Jeg tror, vi klarede den. Yes. Okay, super. Jamen, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Hold nu helt op. Okay, den var altså... Den kunne altså godt skade alligevel. Men i starten kunne den ikke skade eller sådan noget. Men til sidst, så begyndte den bare at slå mig. Det var seriøst det mærkeligste. Okay. Jeg tror, vi klarede den. Jeg ved det ikke helt, men... lad os prøve at se, virker den her nøgle også her? Det gør den. Okay. Jamen, super. Det der dør godt nok lidt weird. Jeg ved ikke lige, vi fik ikke lige nogen nøgle af den. Og der skete heller ikke lige så meget. Men den havde faktisk heller ikke så mange liv. Havde den det? Der stod, den havde mange liv, men mit sværd skadede sådan ret meget på den. Det var godt nok lidt weird. Men
Lad os prøve at se. Okay, men det her, det er jo en tredje udfordring jo. Det vil sige, at vi kommer ud, når vi trykker på den her knap, tror jeg. Er vi klar til, vi kommer ud? 3, 2... Åh, vent. Vi kommer til at få sindssygt meget, fordi vi har klaret to svære challenges ud af tre. Så det vil sige, at vi burde faktisk have været ret gode. Jeg tror, vi får ret god rigdom. Okay, lad os prøve at se. 3, 2, 1, nu! Hallo? Hvorfor er jeg bare midt i en ørken? Burde jeg ikke få noget gevinst eller et eller andet? Hallo? Okay, han stod bag mig. Spilmesteren står her, og der er en chest her. Kan jeg vide, hvad vi har vundet? Jeg håber på... Okay. Vi burde, efter mine beregninger... Altså, det var i hvert fald nok... jeg vil nok vurdere det til i hvert fald at være 8 stacks diamonds værd. Og nok også nogle emeralder. Og faktisk også nogle diamond blocks, tror jeg. Måske nogle beacons. Altså, jeg håber virkelig bare, at der er god belønning for det her. Det håber jeg virkelig. Nå, jamen, lad os prøve at se. Hvad siger han? Stort tillykke! Ja, tak. Du var lidt en tøsedreng. Men du tog 2/3 af de svære veje. Okay, så han kalder mig en tøsedreng, fordi... Nå, så man skulle have taget 3 ud af 3 veje. Okay, fair nok. Af de svære veje. Derfor har du nu gjort dig fortjent til 2 stykker guld. Stort tillykke. Kom igen en anden god gang, hvis du ønsker at blive stinkende rig. Det er simpelthen løgn. Jeg har ikke gået igennem ild og vand, bogstaveligt talt, for at få 2 stykker guld, makker. Altså, min lædersko, min diamond helmet er halvt ødelagt, fordi jeg faldt i lava, og jeg ved ikke hvad. Og gevinsten er 2 stykker guld. Undskyld mig, hvordan er det nogensinde færdigt her? Det synes jeg virkelig... Okay, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Vil I synes, det var fair, hvis I havde været så meget igennem, og I så kun fik 2 stykker guld? Altså, det... Mand. Nogle gange, ikke? Så skal man bare lade være med at trykke på knapper ude i skoven, så man ikke har lyst til at vide, hvad indebærer. Fordi man kan aldrig stole på nogen. Man kan aldrig stole på nogen, hører du mig? Det er simpelthen ikke i orden, det der. Det er simpelthen... Nu går jeg simpelthen min vej, og så... du har tænkt på, at vi fandt ned den der. Det var vi. Nej. Okay, super. Jeg går min vej nu, og du kan simpelthen ikke stoppe mig. Og det... Ja... Super nederen gameshow, det der. Jeg kommer aldrig nogen til at sige... Hey! Hvad? Nej, vi er døde! Nej!